Så blev der pakket. Til årets ferie. Fuldstændig. Hvad har vi med i dagens anledning? Der er gode spørgsmål til professoren. Bum. Og for de kreative. Tegn igen. For musikhisteren. Nej, det er godt. Så sidder chefen over i køkkenet og laver lidt mad til os. Og pakker godt op til i morgen. Det er smukt. Ses på den anden side. Så er dagen kommet til vi skal afsted. Der bliver gjort klar. Chefen hun arbejder lige færdig, så hun også skal få ferie. Ja. Vi er i lufthavnen. Hej. Ja. Det går lige under 20. En, der kender sin kilo. Det gør 7 kilo. Vi skal have noget med hjem, jo. Klar. Er vi klar, eller hvad? Kom nu. Hej, hej. Hej, far. Hej så. Godt. Hej. Goddag. Så trykker du bare hernede i bunden. Så vender det. Ja. Så sidder vi her sammen med alle spidserne. Og fået lækker morgenmad. Vi gør ingefær shots, og jeg ved ikke hvad. Er vi klar? Vi er så klar. Ja, så flot. Ses på den anden side. Skål. Skål. Så er der dalen af med. Film nu lidt høj. Ja, film lidt høj. Det er simpelthen så 4 derovre. Kom ind i taxien. Det er løgn. Det er faktisk løgn. Det kunne så skrive på selv. Water. Sorry. Ej. Ja. Nice. Nice. Hey, water. Ah, beautiful. Thank you. Salada, thank you. Yes, okay. Yes, that's nice. Thank you. Perfect. Kime kaldı? God stil. Papa God nerede? service. Papa. Ja. Salada, thank you. Thank you. Open. Finish. Amazing. Hey. İstersen buraya da binebilirsin papa. Papa. Vil du have en sæde, Papa. eller vil No, that's okay. Okay. Så er vi lige vågnet. Dag 1. Skal I lige se den her fabelagtige udsigt. Wow. Og så skal vi ned og have noget morgenmad lige om lidt. Tag mig lige med på tur. Jeg har folk med så er vi frugt med i dag. Vi tager bananer. Lidt en sjov banan. Men vi tænker bare lige at have så lidt til frokost. Vil du have mere frugt med? Lige få et bedre smil over. Solen den er skarp. Yin yang. Ej, man kan virkelig også gøre sådan, hvor man bare fryser. En lille dog. Kom. Kom. Kom.
Så skal vi ned i byen. Vi skal ned og shoppe lidt, have noget at spise. Og så var jeg der. Firma, hvor I snakker engelsk, eller hvad? Jo. Fordi jeg synes stadigvæk, at jeg også bare måske engang har kurser til 2 dage. Så skal vi spise lækker tyrkisk mamse. Skål på den. Ja. Skål. Så lige hvordan filmer den på den. Prøv her, der blev sagt nej. Den hopper helt. Skål! Skal vi lige skål på den? Skål for Kat ikke er her. Så. Er vi med det? Ja, så fuld. Yes. Hvad giver vi det? For en 3 ud af 3 ud af 5 rammer ikke. 3 ud af 5 kører. Hvad gør du? Op til 5. Jeg giver 4,5 ud af 5 i forhold til prisen. Og hvad kom I så enighed om derovre? 3 ud af 5. 3 ud af 5. Claus? Jeg vil også sige, hvis vi siger i forhold til pris, så får den 4 her. En god 4. Stærkt. Hvad siger chefen selv? Jeg siger... Nå, så kan jeg vende den. Jeg siger 4 ud af 5 også. Ja. Så dernede. Det var så sjovt. Og jeg kunne lade med grinen, fik også folk. Familiequizzen. Nu spiller vi. Nu spiller vi. Sofie, hun skal vælge hold. Hun kan ikke helt finde ud af, hvem hun skal være sammen med. Helle, Belle, pest eller kolera. Bedste eller kura. Så har vi det bare. Vi ser FCK. De er bagud 1-0 mod Basel. Det er ikke så godt, men vi kæmper videre. Kom nu, Danmark. Kom nu! Danmark! Nogen drikker vin. Kasper han drikker simpelthen ikke noget. Ja, der blev øl. Han har tabt sin øl. Michael Laudrup. Mikkel Pedersen. Speedway. Ja. Mikkel Kastler. Håndbold. Stop. Ej, Det var ærgerligt. Jeg har lagt Godt. Okay, Bjarne Riis. Cykelmøg. Mikkel Aagaard. Så vi tager gæt på den. Mikkel Aagaard. Helt okay, nej. Ingen idé, faktisk. Det ringer 0 klokker. 0 klokker. Mikkel Aagaard. Jeg tror, vi stopper. Ja. 0 klokker. Stopper. Du er ikke mere. Okay. Så er vi klar til tur. Så er vi klar. Vi er så klar. Lad os Ud og se skildpadder og delfiner. Skal jeg lægge ud? Du også godt. Er du klar? Vi skal hoppe 35 meter ned. Sådan. Okay, der er langt ned. Men det er også fordi, der er kulsjener til bunden. Fuck, der er langt. For helvede. Sådan. Sæbende salte vand. Vi kører i dagens anledning. Amas. Vi venter lige på, at de springer lige om lidt. Ja. Ja. Men der er folk i vejen. Så skal vi se Helene lave et hovedspring. Ja! Kultur. Helene er nemlig verdensmester. Verdensmester i hovedspring. 10 ud af 10 hovedspring. Ja, ja. Godt, Juliane. Hvad så han? Jeg kommer lige her. Der kommer en fisk.
Ja, vi filmer lige sådan. Hello. De andre er lige ude til vandaerobic. Og nu skal vi til finalen i kærestepardyst. Gladiator kamp. And we have the first in the yellow corner. Ding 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 ding, and the blue corner. 3, 2, 1, 1, go. Hey! Kom så. Hvorfor kan det? Går han nu? Nu går han. Ja, det stopper han. Ja. Det var han ikke mere. Det må næsten være der måske, ja. Vi kører simpelthen lige dartturnering her. Yes. Det går ud på, det er, at vi har alle sammen 10 liv, kaster en pil, og så kan man så dræbe hinanden ved at ramme hinandens numre. Oh, Sophie, you lose 3 lives! 3 lives! Oh, number 2. Oh, Chris. Number 1. Oh, Chris. 13, nobody. 18, Jesper. No. Honey. Honey. And Jesper. You are Jesper. This is Jesper. You know the ghost. You know if you say, jeg elsker dig. Hvorfor? Whoa. Jesper, it's your own. You lose 3 lives. Tak. Bye, it's 1. Yeah. One left. Hey. Oj. Thank you. Jeg ved ikke, hvad dem der er de blevet til. Hvad får vi at drikke? Hvad drikker vi? Everything. Er du klar? Vi skulle have lavet rattler, men det har han aldrig hørt. Boom. Så har han kun limesaft og... Hvordan lød barn, han skulle ikke ud i der? Eller frisk citronsaft, der kan komme ind. Ja, okay. Han får lov til at prøve en anden dag. Skål. Vi har sendt tøserne i byen. I Vanne. Så, skål og lige så Skål. Ja, måske det sidder lidt løsningsorienteret. Ja, det var... Men kompetent, det var et selv ikke. Ja, kan du... Ja. First. Turn around. And now we have a new match today. Another final in the men's corner. In the great corner we have those 3. Congratulations with the victory. Thank you. Yeah, you did a really good job today. Thank you.
Og så har vi et yndigt kærestepar her. Ej, hvor er de søde. Løg. Nu er det handlet. Så er vi på vej op og få lidt middagsmad. Er vi glade? Happy. Så er køkkencheferne i gang. Hvad står den på? Er mad? Råber. Danske råber. Bum. Æg. Og råvarer fra markedet hernede. Bum. Der er blevet pyntet op. Haps. Så det bliver godt. Skal vi med og... Jeg ved ikke lige, hvad vi skal senere. Jeg tror, vi skal ned og kigge til lidt fitness med en nummer udsigt. Og se en eller anden udsigt. Vi kører lokale råvarer. Vi kører noget... Et eller andet pålæg. Og en andet pålæg. Det ser godt ud. Så er der TaylorMade. Gold City. All inclusive varmbånd. Kæft, vi flotter Let's go. Vi flotter os virkelig. Vi er klar. 3, 2, 1. På lammekøden af. Fra det bedste supermarked hernede. Og så står den på lidt hjemmelavet mozzarella-salat af Sophie. Der står der pasta-salat. Eller pasta. Af Christian. Og god rødvin. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away. Wow! Lille 2 dansemusser. Her fik vi vores... Må vi se en chance? Flot. Vi klapper. Så tager hun bare en sodespring, som hun plejer. Vi skal jo blive deroppe. Hun begynder jo hovedspring igen. Ja, jeg får en lille lidt ekstra højde. Sådan, Sofie! Så får vi lige en lille lækker appetizer, inden vi skal have vores forret og hovedret. Kan du take a picture? Det er blevet sådan en influencer-familie. Så kører vi lækker forretter her. Kører en fistetår. Og laks. Hvad kører vi herovre? Carpaccio. Skål på den derude. Kom nu. Ja, tak. Gå lidt til visen.
meget. Det er inde at spise vegetarisk. Vi har fået sådan en duo. Super lækker. Selvom der ikke kender valutaen, så er det 15 kroner for sådan en bandit. Can you look at the label which one is it? No. Yeah. It's Ferrari. We take so much. Yeah, I know. We can take a passport, no problem. Don't give in. Sorry, 30? 30? Okay, what is this? Can we take the jackets? Yeah, take it. Vi skal have forhandlinger. I den her fine butik her. Han vil have 2.000 euro. Vi vil give 480. How much is this? 60. I was thinking... Det var lidt for Ja, den er vigtig. Den er ikke oppe i år. I will take 40. Okay. Yes? Så 40. How much is this? Det kører. De bliver ved. Der bliver So 30 for this? Det er nu med at blive billigere end det. ja. Vi ender slutresultatet blev 580 euro. Fuldstændig crazy. Vilde forhandlinger. Vi er glade. Vi har fået sygt meget godt. Og vi sveder. Boss is happy. He's happy. Counting all the monies in the banks. Thank you very much. Så er dagens indkøb. Jeg siger ikke, der ligger plus 7.000 kroner i de her, og det er danske kroner, bare lige. Det er mængde. Det er kvalitet. Farvel alle sammen. Nu får vi lige kebab. Nå, ja, det er toppen. Dagens gevinst. Dagens fangst. Nu slutter vi af med lidt kebab to go. Og så bliver vi hentet af en taxa lige om lidt. Og vi kører i den. Kom derover. Ramos. Næsten to go. Så drikker vi tyrkisk te. Tyrkisk te. Hey. Thank you. We'll say that to all our followers. Så fejrer vi shoppingturen med lidt drinks. God handler. Med køles ned. Vi er helt oppe at køre. Pingpongen er helt varm. Den skal køles ned. Stop det der. Og så skal vi ned mod taxaen og hjem mod hotellet. Hej. Det der sker lige nu. Kan du, hvad sker der nu, Juliane? Kan du forklare seerne det? Jeg har fået sådan nogle dyre armbånd her, der skal udnyttes til fulde. Og nu skal vi lige ned med skraldet, og så henter vi lidt lækkerier. Og så kan I høre, hvordan vi har fået en fat i sådan nogle lækre armbånd. Det er crazy. You know me. Hey. Mojitos. Ja. Kan du komme her? Du skal ikke følge hende derinde. Go ikke, nej. Nej, nu fik vi det der, men vi kommer der. Cappuccino. Men Kasper han ringede lige og spurgte, om han ikke vil... De kunne virkelig godt drømme om cappuccino, så vi er i gang med lav. Men Sofie kommer lige ned og hjælper med at bære dem op. Okay. Super. Det har vi selvfølgelig folk til. Nu skal jeg lige over og møde hende, den søde bare Rister. Og hun er allerede godt i gang. Okay. Tilbage. Ej, hvad er det for en sød dame, der sidder her? Må man tage plads end dig? Hvad så der? Han har lov til at være heldig nu. Kan vi hver kvarter så lige få en... Ja, vi har en timer til bare at køre i morgen. Skal lige... Går der rundt om det her?
køber en ny Ralf herovre. Hvad har du givet for den? 15 år. 15 euro. Fandme. 16, gør vi ikke det? Tæt med kub. Okay. Kan vi også Ralf herovre? Flotteren. Hvad har du givet for den? 100.000. I hørte det her først. Ja. Så har vi også lidt polo og lidt svømmebuks. Det kunne altså også være lækkert. Retro. Army. Og så en Nike. lille smuttur til Alanya. Mandag formiddag. Ja. Boom. Altså bare sådan lige, gå lidt rundt lige og få det hele med, men ikke lige... Vi er i gang med at lægge nogle planer, som jeg slet ikke er med i nu. Det kommer ikke til at ske. Ja. Eller sådan lidt kortere med skåljagt. Hej hej, vi vil bare lige vise jer, hvor meget vi har shoppet, hvis den vil filme det. Bo venstre knap der. Jamen det. Der er poser, og der er godter. Ja. Vi glæder os. Godt. 3, 2, 1, go! kroner for et kilo. Så er vi i gang med at handle ind til aftensmaden. Yes. Det er en masse gode anderledes frugter, end vi er vant til derhjemme. Så lad os se nogle giant bananer og tomater. No, we're ready. Så får vi lige starterbrød her. Kommer lige på flyvende fad. Sammen bare. Og de har alt på sådan en menukort her. Du siger bare til. Jo. I would like the same, but only with garlic. No spice. Okay, no problem. I would like super each scanner. Yes, please. Big one? Crazy. Thank you. Hold da op. Den er klar til at spise nu. Så sætter bare i gang. Jeg håber, at de ikke har blivet rundt, Kasper. Han er tjener, og han er salgsmand. Han ejer også bæksen. Han kan det hele. Velbekomme. Så skal jeg lige dokumentere en strike. Nej, det kom. Kom nu. I kan bare stay tuned, fordi der kommer lige en strike mere. Prøv på den. Kom så. Sæt på. 3 om natten. Og vi er på vej ud til også taxa. Og forlader hotellet. Kæmpe fornøjelse. Går den ikke længere. Gik det en uge. Ses på den anden side. Hej, Gold City.